I dag der vil vi lave et guldtest på diverse karater. Og i dag, der, ligesom sidste gang, bruger vi vores Garrett Ace i300 og vores Garrett AT Gold og vores Equinox 800. Vi starter med en tynd 8-karats ring. Og en 8-karats kæde. Og en lidt større ring, 8-karat. Og en ring 12 karat. Og en ring 18 karat. Og en ring 22 karat. Og en lille sut i 24 grader. Og et armbånd i 24 grader. Og OB's guldmedalje i fodbold fra 1977. Guldkarat, det ved vi desværre ikke. Og et guld emblem karat, det ved vi ikke. Vi starter med den tynde 8-karaters ring. Kæden. Og 8 karats lidt tykkere ring. Og 12 karats ring. Og 22 karats ring. Den lille 24 karats sut. Armbånd. OB-medaljen. Guldemblemet. Den tynde 8-karats ring. Og 8-karats kæden. Og den lidt tykkere 8-karats ring. Og 12-karats ring. Og 18-karats ring. 22-karats ring.
24 karats lille guldsut. Armbånd. OB-medaljen. Guld emblemet.